altså, jeg offrer mig jo så gerne for kunsten, ikke? Jeg kan bare mærke sådan, vores energier passer sammen, og altså, når jeg ligger her nøgen, det er slet ikke ubehageligt. Kan du huske dengang, jeg var indlagt på syg? Det var fordi, jeg havde forsøgt, at jeg ville springe ud for et tag. Kan du ikke kende mig? Amalie fra din gamle gymnasieklasse. Åh gud, hej Amalie! Hej. Ej, det må du virkelig undskylde. Jeg kunne ikke lige kende dig. Nej, du stod også og kiggede lidt mere med mine bryster. Det er ligesom dengang. Ja, ja. Nå, god med dig. Nej, det kan vi ikke. Nej, det går ikke. Nej. Undskyld. Kan du ikke se, at jeg taler i telefon? Vil du sige, at jeg har fået job? Nej. Nej. Behøver ikke sidde der og se så uskyldig ud, Emilie. Vi ved godt, hvad der gemmer sig bag det lille kønne ansigt. Jeg vil bare gerne sige farvel til nogen. Altså, jeg ved godt, at det er længe siden, 16 år siden. Hun er der nok ikke mere, hun er også gift. Hvorfor er hun særlig? Det var måden, hun holdt om mig på. Hvorfor er hun her? Er det sådan nogen, jeg har? Hallo? Synes du ikke, at... Hør her, kære ven. Selvbetjening betyder, at man betjener sig selv. Jeg taler i telefon. Altså, vi er hellere her middag. Jeg tror, det er bedst, du går nu. Okay. Jokke, flyt dig lige fra fjernsynet. Jo, men... Flyt dig lige fra fjernsynet, Jokke. Nu, vi sidder selv i kæmpe. Der er en kamp, okay? Jo, men... Flyt dig! Vil du være, Emilie? Du er en ond person. Jamen, altså, kender du det? Jeg har bare mødt så mange svin inden for den her branche. Det er helt utroligt. Altså, hver gang jeg har skulle lave sådan noget her, ikke? Så tænker de kun på én ting. Og ved du, hvad det er? At knalde.